Hej og velkommen til Albertes Køkken. Og i dagens episode, der har jeg en dejlig gæst med, Alexander. Hej Albert. Hej. Og tak fordi du kom. Selvfølgelig, tak fordi du ville. Det vil jeg selvfølgelig. Vi skal jo lave noget lækker mad sammen i dag, og du elsker jo bøffer, ved jeg, og kød og så videre. Stor fan. Så jeg har været ude at handle lidt, indtil vi skal lave en lækker avocadosalat, og at vi så skal stege en god lækker bøf. Steger vi en bøf? Og så skal vi snakke lidt undervejs omkring, hvad er sundhed for dig, og hvordan er du kommet ind i den her branche, og så videre. Ja. Så jeg tænker, vi skal i gang med at snitte nogle grøntsager, og måske imens vil du så ikke introducere, hvem er du? Jo, og hvad du laver? Selvfølgelig vil jeg det. Hvad for en grøntsag passer til sådan en intro? Er det rødkålen? Er det rødkålen? Det tænker jeg, det er. Yes. Jamen, det er glimrende. Godt. Nu har du introduceret mig med navn. Jeg hedder jo Alexander. Ja. Og er læge til daglig. Arbejder som narkoselæge. Ja. Inde på Rigshospitalet. Skal til Herlev lige om et øjeblik. Snart speciallæge i anæstesiologi. Ja. Så så det er sådan, og så har jeg arbejdet meget inden for andre, eller en hel del inden for andre specialer også, inden jeg kom ind i narkosefaget. Så men man kan sige, det har så ikke så meget med hvad jeg ellers laver at gøre. Nej. Og hvorfor jeg står her i dag. Det er jo nok ikke, fordi vi skal høre om, hvordan man lægger folk i kunstig koma. Nej, det er lidt det er jo... Så man kan sige, at udover at jeg er læge i det offentlige, så er jeg jo også, kan man sige, har en stor passion inden for sundhed. Og det startede i virkeligheden. Nu skal jeg, det der med multitaske. Mænd og multitasking, det... Så hvis jeg går i stå undervejs, kunne I se det? Det er så godt. Hvad hedder det? Ja, men jeg er jo opdraget på Københavns Universitet. Ja. Til at udskrive piller. Og i øvrigt ellers, at kirurgi og piller er vejen frem for rigtig meget af det, vi går og fejler. Ja, frem for basal sundhed. Frem for basal sundhed. Og så skulle der virkelig min egen sundhedsrejse til igennem mine 20'ere. Det er ved at være på et sommer siden. Men var jeg selv syg med en masse symptomer i virkeligheden. Fra forskellige organsystemer. Det var hud, og det var karsystemet, og det var hovedet, og det var alt muligt. Der var nærmest ikke det organsystem, der ikke skreg, at der var noget galt. Okay. Og jeg havde jo en tilgang til mine egne symptomer, som jeg jo havde lært fra lægeskolen, som jo primært er, jamen, at et symptom skal oftest behandles med en pille eller noget lignende. Og ikke så meget til, hvorfor i virkeligheden jeg går og har symptomer. Hvorfor havde jeg betændelse i maveslimhinden? Hvorfor havde jeg dårlig hud? Okay, det var faktisk der, du var ude i det, så jeg har været indlagt og haft sådan en kamera nede i halsen og maven for at se, hvad der var galt, for jeg havde simpelthen så svære mavesmerter. Så hele min mavesæk, den var bare fuldstændig inflammeret. Okay. Så det var skønt jo, ikke? På trods af, at jeg er øvet udefra. Skal du huske at skære? Nå, jeg får satan, så får vi aldrig rødkålsalat. Eller avocadosalat. Så får vi aldrig noget avocadosalat. Så indlagt og betændelse altid, men i virkeligheden, så hvad jeg jo ikke helt havde lært, det var, at de fleste af de symptomer, som min krop præsenterede, og som man jo nok ikke nødvendigvis udefra kunne se, fordi jeg var rimelig trænet, jeg gik rigtig meget i fitnesscenter og sådan nogle ting, men sådan retrospektivt, så kan jeg jo godt se, at jeg nok ikke har levet det sundeste liv i øvrigt, selvom at det sådan kunne jeg godt se ud. Man kan godt være syg indeni, og så stadig se rask ud udenpå. Vigtig pointe. Ja, det er så vigtigt. Så hvordan vil du gøre det, de her snittet? Jamen, jeg tænker, hvis vi kan gøre dem lidt finere. Vi gør dem lidt finere. Men det gør heller ikke noget. Det er jo vi gør det rigtigt. Nu bliver jeg jo taget i, at det er jo sjældent, at jeg står og snitter kål derhjemme. Jeg er meget bedre over i den der kategori her derovre. Jeg er bøfferne, men jeg skal gøre mit bedste her. Jeg elsker jo kål. Jamen, det forstår jeg godt. Det er jo, tarm sundhed, plejer jeg at sige. Ja. Stegt og bagt og råt, og hvad der ikke er af gode fibre i og så videre. Ja. Men jeg tænker også, Alexander, det får måske også sådan lidt videre til mit næste spørgsmål. Du siger, du er jo meget en meat guy. Er det meget sådan, du måske sådan ser, at tallerkenen skal bestå af, eller hvordan er sådan din egen måltidstallerken på, når du... Fordi det jeg jo fandt ud af, det var, at det jeg jo i virkeligheden manglede, var basal sundhed dengang, og ikke piller. Så da jeg ligesom fikset min egen sundhed, som jo blandt andet man gør med det, man propper i hovedet, jamen så begyndte... Jeg elsker ærligheden. så begyndte tingene at fikse sig selv, at jeg så senere hen har ligesom destilleret basal sundhed ned til 7 søjler. Ja. Det vil sige 7 sådan distinkte områder, som hvis man skal blive sund, at man er nødt til ligesom at tage sig af. Og der er ernæring jo en af dem. Og hvad må jeg spørge, hvad de 7 søjler er? Ja, selvfølgelig må det.
Den ene er ernæring, sjovt nok. Jeg kalder den feasting and fasting. Okay. På et godt dansk. Ja. Så i virkeligheden, så det her med, at vi selvfølgelig skal have, hvad vores krop har brug for, og så vil vi jo også en gang imellem give den ro til at fordøje både selvfølgelig indkommende føde, men også sig selv. Og celler, der fungerer super optimalt. Ja. Men igen, så kan man sige, god ernæring for mig, når jeg vejleder mig selv og vejleder andre, jamen så er jeg igen gode, basale principper handler i virkeligheden om, jamen ernæring skal ikke være komplekst, ernæring er simpelt. Ernæring har i hele vores evolutionære historie været simpelt. Ja. Vi er hunter-gatherers, det ved jeg ikke engang, hvad hedder på dansk, det hedder jægerfolk, tror jeg det hedder, samlerfolk. Ja, præcis, ja. Og har størstedelen af vores evolution levet altså primært af animalske fødevarer. Så igen, hvad er det, vi skal have? For det første skal man jo tænke på, når man snakker ernæring, skal man tænke på, hvorfor det er, vi spiser. Desværre i dag, så er det jo sådan, at mange spiser, det forstår jeg også godt, mad er blevet en kulturting. 100%, det vil sige, vi kommer meget væk fra, hvorfor det er, vi spiser. Fordi vi spiser jo for, at du skal ernære din organisme, og jeg spiser for, at jeg skal ernære min organisme. Og ikke nødvendigvis for, at vi skal hygge os. Og det er jo det, vi gør meget i dag med, så skal vi lige have snacks, og så skal vi lige... Mad er jo meget forbundet med hygge. Er meget forbundet med også hygge. Også meget sådan familie. Det er jo i hvert fald det, jeg kommer fra. Mad er virkelig sådan helt... Og det har det jo også været historisk set. Man kan så sige, at i dag så er vi jo meget mere ud over selvfølgelig det, du beskriver med familie, hvilket jeg også synes er rigtig vigtigt, men så er det blevet sådan en, du ved, det hedder fredagsslik, og det er alle de usunde ting, vi sådan ofte hygger os med, jo ikke? Og det er sådan, og går og snakker hele dagen, og alle sådan nogle ting, som vi ikke er designet til. Så igen, tilbage til som, hvorfor spiser vi? Vi spiser vores organisme. Hvad skal vores organisme bruge? Den skal bruge fedt og protein og vitaminer og mineraler. Og så nogle enkelte små ting. Der har jeg venner. Hør det? Det er guldkornene. Det er 4 ting. Og for mig så er jeg sådan, nu spørger du, hvorfor jeg spiser meget kød og protein. For der er jeg måske lidt anderledes. Jeg kan godt lide jeg elsker gode bøffer. Ja. Men ja. Og jeg siger ikke nødvendigvis, at man ikke sagtens kan leve en fantastisk, du er et godt eksempel, et fantastisk liv, at blive velernæret af, at man ikke nødvendigvis spiser så meget kød og fedt, som jeg gør. Men min pointe er bare, at essentielle næringsstoffer, i den rigtige biotilgængelige form, i de rigtige mængder. Avocado er altså, godt. Smooth, hva'? Den er ret flot. Den er virkelig pæn. Den er virkelig pæn avocado. Jeg tror, vi alle kender, vi er uheldige med bare at have givet 30 kroner for 2, og som var sådan der. Lige præcis. Så essentielle fedtsyre, essentielle aminosyre, vitaminerne og mineralerne, alle de her ting her, jamen, hvor findes de i virkeligheden i største mængder, i de bedste mængder, i de bedste ratioer, alle de her ting? Det gør de i min optik primært i animalske fødevarer. Ja. Så det er jo ikke fordi, at der ikke findes jern i spinat, men den jern, der findes i spinat, er ikke hempjern. Det er ikke den jernform, vi skal bruge. Jern, den findes i rødt kød. Oftest så siger man, nu spinat, nu har jeg sådan en vendetta mod spinat, den kan vi snakke meget ind i. Skal vi putte lidt der i? Ja, for fanden. Det er godt, at du det er så fint. Jeg havde advaret allerede inden der på Somi, at det her med multitasking, det kan jeg ikke finde ud af. Det er sjovt. Jeg er fedt. Jeg er glad for, at du kommer, og du tager udfordringen op også. Fuldstændig. Som læge vil jeg så sige, det er lidt noget andet. På en operationsgang, der kan jeg godt multitaske. Ja. Det er noget andet for mig. Men hvis jeg sådan skal stå og sludre om sundhed, og man laver masser, det går ikke. Det går ikke. Det er der altså flere, der kan skrive under på. Ja. Skal der mere rødkål i den salat? Ja, måske lige lidt mere. En lille smule. Ja, så den lige får lidt farve også. Det er også rigtigt. Nej, hvad hedder det? Så basalt set igen, du kan sagtens have grøntsager og alle mulige ting og sager, stadig være superhamrende sund. For mig har jeg fundet ud af, at jeg har det bare bedst, når jeg ikke gør det. Ja. Og der er ikke... Jeg spiser nærmest ingen grøntsager til daglig. Okay, virkelig? Ja. Intet. Men det er jo interessant, og det er jo derfor, jeg også har inviteret dig ind, fordi jeg synes, vi er ens og forskellige på nogle måder. Fuldstændig. Men, og igen, det er ikke, fordi jeg ikke har gjort det engang, men jeg er kommet frem til, at... Og det er ikke, fordi jeg ikke kan lide det, men igen, jeg er blevet meget sådan, hvad er mit helt basale behov? Ja. Og alle vitaminer, alle mineraler, alle de her ting, som vi snakker om, som der er behov for, dem kan jeg finde i animalske produkter, inklusiv mejeri. Og så i øvrigt, hvad er en god diæt? En diæt er også en diæt, der faciliterer et lavt inflammationsniveau, der faciliterer stabile blodsukker, der faciliterer stabile lave insulinniveauer. Selvfølgelig en sund tarm og alle de her ting her, men som man kan sige, for mig der er sådan ret få simple ting, som en god diæt skal opfylde. Og der er jeg altså nået frem til, at det gør animalske produkter. Også hvis vi sådan virkelig skulle nørde ned i alle de individuelle
vitaminer og mineraler, jamen så er det jo, du finder jo også meget, altså selve protein, jeg kan jo se det, når jeg for eksempel samarbejder med mit studie i USA, Nordic Lab, jeg kan se de der vegetar- og veganer, ikke fordi der er noget galt med folk, der ikke spiser kød, men de er jo ofte også i nogle mangler. Du er så politisk korrekt, det er jeg slet ikke. Nej, men de er jo ofte i nogle mangler som B-vitaminer og så videre, som jeg andet, som jeg kan se, så jeg kan også godt forstå din tankegang. 100%. Men, ja, undskyld. Ja, nej, det er mere for at sige, jamen, det er jo ikke, man skal jo gøre, som man har lyst til. Man skal gøre det bare på et informeret grundlag. Og det har vi jo nok ikke tid nok til i dag, men man kan sige, så hvis man ikke kan lide de animalske produkter, eller har noget imod, hvordan det bliver produceret, jamen nu går det er fordi jeg har sådan en, jeg tænker, der er sgu nok kål. Jeg tror, det er godt nu. Jeg tror, du bliver tror det ikke, det er godt? Ja, jeg tænker. Jeg synes, den er ret flot i øvrigt. Ja, det kommer. Ja. Så hvis vi du skærer lidt forsløg. Er vi forsløg nu? Vi foreslår nu, skal jeg lige op dem der. Den der. Bum. Skide godt. Sådan der. Og det behøver ikke altid være så perfekt. Et køkken, vi kender alle sammen, hvis vi står med børn og alt muligt, så ikke fordi jeg har nogen børn, men eller min mor, hvis hun tager med. Nej. Men hvad tror du sådan, hvis vi lige sådan skifter over, hvad tror du siden, når du siger det her med, at der skal være de her ting på tallerkenen, hvorfor tror du så, at mange mennesker måske bliver skræmt af at leve sundt, eller det er dyrt, eller er der måske nogle fordomme, du vil aflive omkring hele det her? Måske nogen synes, det her ser voldsomt ud lige nu. Ja, hvor skal jeg skal simpelthen lige placere det her. Skal vi have det derovre? Skralder her. Jamen fordomme. Altså man kan sige, at ernæring igen, hvis man tror ernæring, hvis man synes ernæring er, eller hvis man lever på en måde, hvor ernæring er komplekst, så i min optik, så tror jeg, man gør det forkert. Fordi at, igen, det er jo først, altså hvis man, og i min verden, der er der ikke noget, der hedder kalorier. Der er ikke noget, og det kan man også snakke meget ind i, men det her med det at tælle alt muligt og gå meget, altså det ene og det andet og det tredje, og der skal være, og igen, det er jo noget af det, jeg ved godt, at der er mange, der bruger det der med at spise varieret, men det er jo simpelthen, jeg har også en personlig vendetta imod det ord, der siger spise varieret, fordi hvad fanden betyder det at spise varieret? Og igen skulle vi være den eneste dyreform på planeten Jorden, som har behov for at spise varieret. Du skal sige til en ko, at den skal spise varieret, eller spise en koalabjørn, at den skal spise varieret, eller en antilope. Ja. De spiser det samme. De spiser det, de er designet til at spise. Så kan det godt være, at mennesket er opportunistiske omnivore, altså det vil sige, vi rent evolutionært, hvis der var kød og fedt til stede, så var det vi spiste, fordi det er det, der er mest næring i. Og i famine-tider, altså når vi ikke havde fanget noget storvildt og noget andet, så kunne vi godt leve nogle nødder og nogle frugter i sæson, og nogle meget fibrøse rødder og nogle andre ting og sager. Ja. Men som udgangspunkt, så kan man sige, så leder vi ret simpelt. Vi leder det, vi kunne finde. Ja, det er jo meget lidt sten eller manden, ikke? Ja, men det er meget ikke forarbejdet mad. Igen en ko. En kodrej, eller hvad det hedder man måske ikke dengang, det ved jeg ikke. En el. Eller en el, jeg ved det ikke. Ja, et eller andet. Noget andet. Men basically et dyr, der har gået frit. Og det er jo også, altså det går jo, folk vil sige, men hvad med det animalske der, og hvordan dyrene har haft det. Så jeg kommer meget op i, hvordan dyr har haft det. Altså det her med, at tingene er opfostret regenerativt, og økologiske landbrug, hvor tingene går frit ude, som dyrene er designet til. Det er præcis. Og ikke står inde i de her stalle her, side med side, ikke? Og ikke har noget plads. Og ja, der er faktisk heller ikke noget bedre for lokalmiljø og klima end regenerativt landbrug. Det er jo også et kæmpe emne, man kunne dykke virkelig meget ind i. Det kunne man dykke superhammerende meget ind i, men det er en af de der myter, det er sådan, man kan ikke leve meget animalsk og så være klimabevidst. Det kan man sagtens. Og faktisk mener jeg, at det er exceptionelt klimabevidst. Faktisk, hvis der er noget, der ikke for at fornærme dine planter, hvis der er noget, der er klimabelastende, så er det planteproduktion. Ja. Også alle de sprøjtemidler, der bliver brugt til at producere monocroppers, som ødelægger vores jorder. Ja. Fordi det der med til at gøde jordene, det er ikke kunstig gødning, det er jo dyr. Præcis. Dyr er en superhammerende vigtig, kan man sige, en vigtig del af et økosystem, hvor man både kan producere planter og dyr. Så det her med, at vi skal udfase dyr, det er jeg ikke så stor fan af. Og ja, igen tilbage til, hvad skal vi bruge? Vitaminer, fedt, mineraler og protein. That's it. Og så i nogle bestemte mængder. Ja, for jeg føler jo altid, at folk måske kommer til, men så går de ind i noget, så overgør de det. Ja. Og det er jo der, hvor folk lidt, hvor taber den, sådan, vi behøver ikke have en alt eller intet mentalitet, men små bitte skridt hver dag. Hvad kan du gøre? Kan du skifte din havremælk ud i din kaffe, ikke? Eller små. Er det rigtigt? Det er så godt, og jeg tænker faktisk, at vi skal have... Forslag, vil jeg sige. Ja, det er fandme... det må vi ikke sige her. Men det er skide godt, at du...
Du er i køkkenet lidt, og du snitter lidt. Det kan være, at du tænker, når du smager den her bagefter, det skal jeg bare hjem og lave nu. Ja, jamen, det kan sagtens være. Jeg tænker, at måske vi også skal i gang med at stege bøffen. Det skal vi da helt sikkert. Og der er du the master. Ikke? Det er i hvert fald noget, jeg gør tit, og så i dag, så skal det lige passe, så bliver det en skudsål, ikke? Nej, det gør det. Ej, det gør det. Den ser så lækker ud, du ved. Det er godt. Jamen, jeg var også lige ude og rigtig forhøre mig. Altså min egen far, der er slagter og så videre. Så er din egen far slagter? Min egen far slagter, ja. Fantastisk. Ja, det er. Fantastisk erhverv. Præcis. Jamen, jeg elsker det, ja. Også opvokset med god mad, så det er jo også derfor, det er jo ikke... Det her med at faktisk at have altså som en slagter, at man har maden tæt på sig. Det her med, hvor vi har jo også totalt mistet fornemmelsen af, hvor vores mad kommer fra. Ja. Så det her med bare at gå ned i køledisken og så bare fylde op i en eller anden kog eller sådan noget den stil. Sådan det her med at have, vide, hvor tingene kommer fra. Ja, så jeg er jo så glad for at se, når det her med, at gårdbutikker og sådan nogle ting er på vej tilbage igen. Ja. Så vi er kommet så langt væk fra igen, hvordan vi har levet evolutionært og sådan historisk til hvor igen vi skal bestille, alt kommer med vold, og alt er pakket og ligger i køledisk, og vi har ingen fornemmelse af, at det er noget, som vi går og spiser. Det er også en vigtig del af sådan... 100%, men folk vender jo heller ikke tingene om at læse. Jeg står tit nede i at handle, og analyserer alt det, folk kigger, og jeg er sådan, gud, hvilket måltid de går hjem og får. Ikke? Det er jo ikke for at være ondt, men fordi folk ikke ved det. Fordi forbrugeren måske er uviden. Ja. Så det må man sige. Der er, det der med at stå og kigge på, folk ligger på deres, den der rulleting nede i Irma. Ja. Og altså, jeg vil sige, der var mange mennesker, som du sagde før, med at skifte havremælken ud og skifte ting. Der er rigtig mange, der kunne have rigtig meget gavn af nogle helt simple omvalg, basically, når de er nede og handle ind. Og det er nemlig at vælge alt det kunstige fra, og vælge alt det mere ægte mad, hele fødevarer til, ikke? Uden en ingrediensliste. Men det er jo fordi, vi er kommet så langt væk fra normalen i min optik, ikke? Ja. Altså. Ja, igen, og normalen, det er jo det her med, hvordan er den her krop designet. Nu er jeg svinet, så får du rydde op, så går jeg herover. Det er så godt, du går over og gør dine ting derovre. Jamen, det er glimrende. Og skal han ribeye? Og ribeye er et fantastisk stykke kød. Det er jo sådan den har en super god ratio mellem protein og fedt. Lige præcis. Går selvfølgelig rigtig meget op i ofte de her køer, de skal være græsfodret. Og det betyder noget i forhold til fedtsyresammensætningen, i forhold til at de ikke har fået korn. Der kan du bare se, fordi at jeg kunne lave flere ting, så gik den ud igen. Og jeg har sagt, lad os sætte smør til dig derovre. Altid økologisk gammeldags kernet smør vil vi gerne stege i. Det er så godt. Også til jer derude. Ikke olivenolie. Den er sindssygt god, når man bruger den råt koldpresset ud over salaten, men ikke på panden, fordi så bliver den altså til det, jeg plejer at sige, en dårlig transfedtsyre. Og der er en ordentlig klat derovre. Det kan jeg godt lide. Jeg tog det, der var, og det skal der jo igen, det her med at være spare på fedtet. Skal vi ikke? Fedtforskrækkelsen, den skal væk. Den skal væk. Vi er så meget designet til at spise fedt. Ja, og køre på vores fedtforbrænding i øvrigt, hvilket er ret vigtigt. Præcis. Også. Så vi kan have et fleksibelt stofskifte, der både kan forbrænde kulhydrater, men også kan forbrænde fedt. Desværre i dag, så er der mange, som ikke er så gode til at forbrænde fedt, og er bange for fedt. Fordi det er jo det, jeg ser meget. Hvad ser du måske ved dine egne klienter? Folk oplever at være bange for at blive tykke af at spise en avocado, eller... Ja. Igen, så kan man sige, at det, når det kommer til overvægt, så er det jo selvfølgelig, der er jo rigtig mange ting, der betyder noget, når det kommer til, om man taber sig, eller om man tager på. Og det er jo rigtig meget hormonelt betinget. Ja. Så det, man skal tænke på, det er, at de ting, vi propper i hovedet, hvordan påvirker det os det hormonelt? Ja. Hvad er det for nogle signaler? Igen, madmolekyler er jo signalmolekyler. Så når vi spiser noget, så sender vi jo et signal til vores krop om, at den skal gøre et eller andet ved det her, der kommer ind. Og der betyder det altså rigtig meget. Der kommer vi lidt tilbage til for eksempel insulinniveauer. Ja. Så det her med... nu begynder jeg at sige noget herovre. Det er dejligt. Jeg elsker det her. Jeg glæder mig til at se det bagefter. Sådan 2 tosser, der er i køkkenet. Eller er det jo ikke, men... Det bliver skide godt. Så fedt. Så igen, som jeg sagde før, tilbage til, hvis vi skal spise ordentligt, vi skal have stabile lave insulinniveauer. Og igen, spiser man meget kulhydratrige, hyppige måltider, så opfylder den type af diæt ikke the basic tenet, der hedder stabile lave insulinniveauer, i øvrigt blodsukkerniveauer. Nu tabte jeg lige selv tråden der i forhold til, hvad var det var mere det her med, at... Jeg har bare talt mig ud af en tangent. Vi kan måske så mere også føre den over til noget andet, hvis vi lige skal sige... En lille gaffel. En lille gaffel. Har vi det? Det er der her. Ups. Skide godt. Nej, det er mere det her med, hvordan tror du så folk kan... Altså, hvordan kan få ændret den her mentalitet for folk af? Hvad tror du den største sådan...
Hvad er det, der går galt i vores sundhedssystemer for forbrugeren? Altså, jeg håber jo, at sådan nogen som mig kan være med til at hive vores system. Altså, det er jo en lang, krøllet historie, hvordan vi landede der, hvor vi landede i dag. Med fedtforskrækkelse og med et system, der fungerer, som det nu engang fungerer. Og det når vi nok ikke på en enkelt podcast. Vi må lave en part 2 af Alex i køkkenet. Vi må lave det, ja. Nu skal vi se. Nu får jeg afbrudt mig selv, men det er fordi, jeg skal lige tage den her på her. Og der er rosmarin og det hele, og godt med hvidløg og så videre. Og så selvfølgelig en rigtig varm pande. Ja. Altid ekstra varm pande. Altid rigtig fin varm pande. Specielt når den er lidt tynd, fordi hvis du skal have en god stegeskorpe, så skal den have et par minutter på hver side, og det opnår du ikke, hvis ikke du har høj varme nok. Listen and learned herude. Og det er derfor, vi bruger mættet fedt. Smør meget mættet fedt. Jeg kan også bruge ghee. Som er klaret smør, som jo faktisk har endnu højere varmestabilitet end almindelig smør har. Og det handler basically om, at når tingene bliver varmet op, specielt hvis man vil bruge det i retten efterfølgende, det kan jo godt være lækkert noget af det fedtstof, man har startet i. Det er der ikke noget, der hedder stegt i. Hvad hedder det? Stegt i. Ja. Jeg går lige på dansk kursus efter allerede i dag. Hvad hedder det? Så det her med at have, en fedtkilde, som er stabil med varme, og det er jo netop det, som olivenolie er ikke den værste olie, men olier generelt, kokosolie, OK, det har det rent mættet fedt, så jo mere mættet end fedt er, jo mere varme og stabil er man. Ja, fordi jeg steger jo personligt selv normalt i smør eller kokosolie, men altid, den her vil jeg jo aldrig putte på panden. Og det er også derfor, for lige at fortælle dig uden, hvad er det egentlig lige, vi har gjort her nu. Jeg har bare lige hældt olivenolie ud over salt, peber, citron, lejsap, balsamico, hvordan folk nu altid er efter mig, hvordan jeg siger det. Albert, må jeg fortælle dig en historie. Ja. Imens jeg står og steger den her smukke bøf her, så måske lige skal jeg bare have en lille smule varme mere. Skal du se? Det ser godt ud. Jamen, det ser sgu egentlig meget godt ud. Så kan man til at tænke på, ved du hvad den reaktion hedder, der får bøffen til at blive brun? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Nej. Den hedder Maillard-reaktion. Ja. Og det er en spændende fortælling, som i virkeligheden har noget, en meget kort fortælling dog, men noget, der trods alt har noget med sundhed at gøre. Fordi Maillard-reaktionen er det, der får ved, når under varmebehandling i virkeligheden, det der får sukker til at non-enzymatisk, altså det vil sige uden enzymer til at sætte sig fast til proteiner. Ja. Og binde sig til proteiner. Når sukker binder sig til proteiner, så gør det således, at proteinerne oftest ikke fungerer så godt, som de skal. Det her, det sker selvfølgelig ret hurtigt, fordi vi har ret høje varmegrader. Men du skal tænke på, at du er en ovn på 37 grader. Ja. Og en af the basic tenets, når det kommer til en ordentlig diæt, det er jo stabilt lavt blodsukker. Yes. Og hvorfor? Det er fordi, at forhøjet blodsukker, også spikes, i længere tid ad gangen, gør, at mere sukker, jeg vil sige, selv med stabile lave blodsukker, så sætter blodsukkeret sig fast til proteiner i kroppen. Det er det, man for eksempel kan måle ved et langtidsblodsukker, som nogen måske er bekendt med. Men jo mere og jo længere tid, at du har forhøjet blodsukkerniveauer, jo flere blodsukker eller sukkermolekyler vil sætte sig fast og potentielt ødelægge proteinstruktur rundt omkring i din krop ved 37 grader, som du nogle gange er. Ja. Så basically, og det er jo det, der sker, det er faktisk det, der gør, at vi ældes også i virkeligheden. Du bruner langsomt over en 70, 80, 90 år eller sådan noget. Det er godt, vi får lidt mere info her nu, noget jeg slet ikke er inde i overhovedet. Men det er en af de grunde til, at jeg snakker så meget om blodsukker. Og at og jeg snakker meget om også nogle sensorer, der kan sidde på armen, som hedder kontinuerlige glukosemonitorer, som holder øje med blodsukkeret. En hver diæt, der får dit blodsukker til at svinge for meget, er en forkert diæt i min optik. Og det er kun af den årsag. Det er faktisk den kan man sige, samme reaktion, som får bøffen til at blive brun. Ja. Og det er sukkermolekyler, der binder sig til proteinstruktur. Så hvis man er i tvivl om, så kan vi snakke nok så meget om salater, protein og fedt og sådan noget, men hvis man har en diæt, og man sætter en blodsukkermåler på, og ens blodsukkerniveau, så kan vi snakke om, hvor de skal ligge henne af. Men generelt set er, hvis ens blodsukkerkurver ligner en seismograf under et jordskælv, så skal man virkelig tænke sig om, fordi så risikerer man altså at basically dø for tidligt af alverdens sygdomme. Ja. Og det er that's the hardcore facts. Hvor langt er den? Tror jeg snart er færdig. Ja, så nu har vi fået en skosål. Har vi fået en skosål nu? Ja, det fik jeg sagt lidt højt. Nå, sådan der. Skidt pyt. Godt, jeg tænker mig også, at vi er ved at være done den her over, så vi mangler faktisk kun lige. Jeg ved ikke, hvor du har et spækbræt der.
Vi har et spækkebræt her. Jeg har lagt den på den anden side, hvor den lå før. Jeg tænker, vi gør det her herover. Det er surfbrættet. Skal vi bruge det, eller vi kan også bruge det der? Nej, vi bruger surfbrættet. Skal vi ikke tage det herover? Vi tager det her i stedet for. Måske ikke bare dig. Altså, flot surfboard, det der. Vil du bruge det der? Vi tager bare den. Skal vi ikke tage den her i stedet for? Sådan der. Godt. Ja. Vil du skære for? Og så lægger man det sådan ovenpå. Er det det, jamen, det er jo lidt, hvad du sådan havde lyst til. Det synes jeg, der er en rigtig god idé. Og også bare for at vise folk derude igen. Sundhed behøver jo ikke være svært. Det her er jo ikke andet end rødkål, sindssygt meget ved årstiden lige nu. Romagnesalat, altså olivenolie kan vi jo altid få. Agurk, rødløg, avocado. Det er simple basic ting. Oftest mange har i deres køleskab. Og så den her, det ser da så godt ud. Den er sgu da meget godt stegt. Og altid flagesalt, Himalaya-salt. Vi vil ikke have noget bordsalt med noget andet skidt og skrammel i. Men altså, var det godt det her. Det var så kom vi i mål alligevel. Så kom jeg altså i mål her. Det er altså meget godt på tv-køkken. Sådan. Det var så ikke så elegant det her. Så godt. Perfekt. Lækkert. Hvis du også lige sådan tænker her til sidst, hvis der er nogle sådan små ændringer, folk kan ændre i deres hverdagsliv, hvad vil det så være? Til basale ting, så er det netop pointen, hvad kan folk gøre for at få et bedre liv, og for at minimere deres risiko for alt det sygdom, jeg jo ser med det ene ben inde i hospitalsvæsenet. Så er det ikke alle mulige skøre kosttilskud og alt muligt forskelligt. Det kan fint have merit. Det kan være glasuren på kagen. Ja. Så jeg ikke spiser så meget kage, vel? Nej, men ja, toppingen, ikke? Men det er toppingen. Fundamentet, de bærende vægge, det er jo i min optik de 7 søjler, jeg arbejder med. Dem tror jeg faktisk ikke engang, jeg fik sagt. Den fik jeg sagt til at starte med. Og så var det en cliffhanger. Men nu kommer de. Så det er jo feasting og fasting, som jeg sagde. Så det er ernæring og faste af den ene. Søvn er superhamrende vigtigt. Så det vil være så dem derude, at du taler nu? Hormetisk stress, altså det her med, altså akut stress i virkeligheden, om vi så er det via en sauna, eller vi hopper i noget koldt vand, eller vi går ned og træner, eller løber en tur, eller sådan noget stil, er noget, der sådan akut stresser kroppen, og hvad der ikke slår ihjel, gør stærkere i virkeligheden på den vis. Så superhamrende vigtigt. Så er det mental velvære. Der har mange ting under den kategori. Det kan være relationer, det kan være, det kan være hobbyer, det kan være seksualitet, det kan være alle mulige forskellige ting. Men noget, der gør, at vi trives mentalt. Så er det natureksponering. Jeg tror, mange har glemt, at vi er 4 milliarder års evolution i naturen. Og hvad er vi i dag? Vi er afisoleret fra jorden med, med sko på, så også sidder vi indenfor i kunstigt lys. Apropos, vi har heldigvis været meget udenfor i dag. Vi har været meget udenfor i dag. Sidder foran vores computer, er badet i kunstigt lys, og ser ikke solen særlig meget. Og når så vi skal ud i solen, så tager vi en masse tøj på, og så er der et sundhedssystem, der jo siger til os, at vi skal tage sådan en malerrulle, og så smøre os ind i faktor 50, så vi ikke får nogle af alle de gavnlige effekter, som solen har. Behøver vi ikke snakke mere om. Og så er der sådan noget, jeg er helt enig, ja. Fraværssøjlen er fravær af toksiner og kronisk stress. Og toksiner, det kan være pesticider og plastik og alle mulige andre ting. Kronisk stress er jo altså også noget, som bebyrder rigtig mange mennesker, desværre alt for meget. Og en vigtig søjle at tage fat på. Og den sidste søjle, det er, det er så den, jeg kalder kosttilskud. Eller kan man sige exogene molekyler, kalder jeg det. Så det vil sige noget, man kan tage udefra, som vi ikke nødvendigvis producerer selv, men som i en eller anden mængde kan man sige, have nogle sundhedsgavnlige effekter. Og det kan godt være medicin for nogen i en rumtid mange gange. Så hvis du har alt for højt blodtryk, så kan en blodtrykspille midlertidigt virke, indtil man går ind i de andre søjler, fikser det, som gør blodtrykket falder det automatisk, ikke? Og så kan man trappe ud af den. Det er jo ligesom det, og det er lidt det, jeg mener med det. Så sundhed er faktisk ikke mere kompliceret end det, og virkelig, når vi så kommer til ernæring, jamen det her er jo et fantastisk eksempel på et godt nærende måltid. Det er et godt bjerg, vi har fået lavet her i hvert fald. Ikke? Og der er jo selvfølgelig ikke til mere end 2 mennesker her, så det er jo men med masser af protein, masser af fedt, masser af salt, ikke? Det er der for folk også alt for lidt af. Så super lækkert. Så lad være at overkomplicere det. Der er masser derude i æteren, som føler jeg lidt overkomplicerer det for meget. Det måske også være sådan dit tip, hvis man sådan lige skal runde den af her til sidst. Det vil være at lade være med at gøre det for vildt og voldsomt måske. Lad være at gøre det for vildt og voldsomt, og så sæt sig ned, og så lige skriv på et stykke papir. Du ved, jeg vil skrive, jeg er biased, skrive mine 7 sundhedssøjler op, eller skrive nogle andre søjler op. Så man siger, i løbet af en uge,
bare lige sørg for, at der bliver sat et flueben ved en af dem måske. Minimum start et sted. Det behøver ikke at være, man behøver ikke rive hele huset ned til at starte med at bygge det op fra grunden, men tag det stille og roligt. Og så for eksempel start med bare at kigge på sådan noget som ernæring. Og så sige, ved du hvad, alt der har ingredienslister bagpå, det vil vi skulle lige være at spise. Så jo længere en, så vil vi ikke have den. Jamen i virkeligheden, ja. Og ellers prøve at undgå, at der er ikke en ingrediensled på en gulerod, eller på en avocado, eller på en bøf. Det er det er. Præcis. Så sådan en lille bit ting kan gøre en kæmpe forskel. Helt enig. Og jeg havde faktisk en, der skrev til mig forleden dag, hvor sådan, det har ikke været en personlig klient, men hun havde fulgt med, og bare det, at hun har skåret korn fra, gør, at hun havde tabt 5 kilo de sidste, eller hvor meget det var, jeg tror, det var 5 eller 6 kilo de sidste 8 uger. Ja, du går heller ikke ind for korn, vel? Nej, jeg er stor kornmodstander, det kan jeg godt for. Endelig, der er vi to her, der er ydt med den. Især selvom der er mange følelser forbundet med morgenbrød og ting og sager. Og København og boller med ost. Og, ja. Men jeg tænker, Alexander, lige her til sidst, vores stressede køkken her. Ej, det har været dejligt. Det er godt. Afslappet køkken. Lækkert. Jeg tænker, hvis nu der er nogen, der sidder og tænker, ham her, han lyder... Han er god, så man godt, vi skal også smage, om det vi skal spise. Så jeg tænker, han lyder interessant. Hvor kan man så finde dig henne, og hvor kan man læse den? Jeg er simpelthen også blevet influencer. Det ved jeg ikke, det hedder det ikke. Men jeg har en Instagram, hvor jeg hedder Dr. Omel, så man kan gå ind og finde mig der. Ja. Der larmer jeg lidt en gang imellem. Lav nogle gode opslag. Interessante opslag. Tak, og i lige måde. Tak. Og derinde er der også en e-mail, hvor man kan skrive til mig. Og det er jo så primært min virksomhed Prime Life, hvor jeg så tager klienter ind, hvor man kan skrive sine problemer, og så kan man få en second opinion på, hvad man nu har behov for. Så, men Instagram er i hvert fald det primære sted, hvis man vil have kontakt. Så skriv endelig til mig, hvis der er noget, I vil spørge. Ja. Skal jeg lige nå at tykke munden her? Det er jo mig, jeg skulle have snakket lidt længere tid. Nej, jeg vil sige tusind tak, Alexander, fordi du kom og var med. Tak for det, og så hurtigt kunne man lave et lækkert måltid mad. Det var da dejligt. Det er jo det. Altså igen, folk der siger, at det tager lang tid at leve sundt, det gør det ikke. Det er prioriteringer. Vi siger tak for i dag, og så ses vi næste måned. Pas på jer selv.